Ja, bare du bliver så, altså lige rundt om mig, så tæt som muligt. Nu går jeg lige herhen, jeg ikke. Jo, jeg har sat i gang. Jamen, det er også mere i dag. Jeg kan tydeligt mærke det her. Ja. Der er et eller andet. Prøv den anden vej rundt. Oh. Nej. Her er det slemt. Det kan jeg tydeligt mærke. Vi er vel også enige om, at det er det bagben. Nej, jeg kunne heller ikke mærke noget. Og en lille tur på den anden, og så stopper vi bare. Ja.